Jamen, goddag. Jeg hedder Kenneth, og jeg skal underholde jer med at lave lidt kaffe. To espresso og to cappuccino og en signaturdrik. Og min signaturdrik, det bliver sådan en milkshake smoothie eller et eller andet. Så jeg tror bare, jeg vil gå i gang med at lave min første to espresso. Grunden til, at jeg har valgt den espresso, det er på grund af, at den har en dejlig sødme med en lav syrlighed. Jeg bryder mig ikke om at få syrlige ting i munden, så jeg kan godt lide ikke søde ting, men jeg kan godt lide min espresso, den er sød. Så derfor har jeg valgt den. Så tror jeg bare, at jeg vil gå stille og roligt i gang med at lave min cappuccino. Synes vi som publikum skal hjælpe Kenneth med at lave nogle rigtig flotte cappuccino, og lad os give ham en kæmpe stor hånd igen.
har aldrig været en stor, det hedder som det der, forsøg. Men jeg hører lidt på den ene. Så vil jeg gå i gang med at lave en signaturdrik, som er en milkshake smoothie et eller andet. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg skal kalde den. Men den består af banan, isterninger, mælk og espresso. Og så jeg søder min espresso en anelse med sukker. Og det er sådan alt efter bananen var mod den her. Dem jeg har fået fat i, de er ikke helt med på svar. Så jeg tror bare, jeg vil gå stille og roligt i gang. Lad os lige kende godt og grundigt videre her. Jeg siger med en stor hånd. Thank you.
Yeah.